Her er en lille kort video, som skal handle om strålingsindvirkning på levende organismers levevilkår. Det er jo et af de fælles faglige fokusområder, og jeg spekulerer lidt på, om I sådan umiddelbart har en fornemmelse af, hvad det her det kunne betyde i biologi. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at give et eksempel med den her video. Den slags stråling, jeg vil snakke om nu, er elektromagnetisk stråling. Og det er en super vigtig strålingstype for os, der bor på den her planet Jorden. Fordi Jorden jo er en planet, der bliver ramt af lys fra en stjerne, vi kalder Solen. Og en af grundene til, at der har kunnet opstå liv på Jorden, det er, at vi har en atmosfære rundt om Jorden, som blokerer noget af det her elektromagnetiske stråling, vi bliver bombarderet med fra den her stjerne. Den graf her, den viser bølgelængde nede for neden på en logaritmisk skala. Det betyder, at vi ganger med 10, hver gang vi går et skridt op på skalaen. Og bølgelængde er altså et mål for, hvor meget energi de her elektromagnetiske stråler, de bærer med sig fra solen, når de kommer. Så I skal forestille jer, at oppe i den her ende med den korte bølgelængde, der har vi nogle stråler, der kommer ind med utrolig kort bølgelængde, meget, meget høj energi og rammer atmosfæren. De bliver så blokeret. Når vi så kommer længere mod højre, så får de en langsommere og langsommere, længere og længere bølgelængde, langsommere og langsommere frekvens. Og herover ved radiobølgerne, der har vi nogle bølger med meget lav bølgelængde, og altså lavt energiniveau per tidsenhed. Det vil sige, at den mest energirige stråling er i den venstre del af figuren, og den mere energifattige er i højre del af figuren. I hverdagssprog, der kalder vi de her forskellige bølgelængder af elektromagnetisk stråling nogle forskellige ting. Det allermest energirige kalder vi gammastråling, så kommer det, vi kalder røntgenstråling, og det, vi kalder UV-stråling. Og hvis I kigger på de tre kategorier af stråler, så er det nok nogen, I umiddelbart har en fornemmelse af, er farlige. Det er, fordi de er meget energirige. De kan virkelig smadre levende væv meget effektivt. UV-stråling, det har I nok hørt om i forbindelse med sådan nogle pas på solen-kampagner, og det har en relation til den her problematik med nedbrydelse af ozonlaget. Fordi en af de komponenter i atmosfæren, der blokerer UV-stråling rigtig effektivt, det er det, vi kalder ozon, O3, et molekyl, der består af tre iltatomer. Og fordi vi gennem menneskelig aktivitet har nedbrudt en del af det ozon, der er i atmosfæren, så trænger der faktisk i dag mere UV-stråling igennem, end der har gjort tidligere. Og dermed er solen blevet lidt farligere for levende organismer. For det var egentlig ikke et spektrum af elektromagnetisk stråling, som var et vilkår under tilpasningen af det liv, vi ser på Jorden i dag. Hvis vi går lidt længere mod højre i figuren, så finder vi her et vindue, hvor der faktisk er rigtig meget stråling, der kan trænge igennem atmosfæren. Og det vindue er det, vi kalder synligt lys. Vi har altså et bånd af elektromagnetisk stråling, der trænger effektivt igennem Jorden her, igennem Jordens atmosfære og ned til jordoverfladen her. Lige til venstre for det synlige lys, der har vi det, vi kalder UV-stråling. Og til højre, der har vi det, som vi kalder infrarød stråling. Når det ser lidt sjovt ud, så er det, fordi der var en trykfejl, der jeg lige var nødt til at rette. Men vi har altså det synlige lys. Til venstre for har vi det ultraviolette, og til højre for har vi det infrarøde lys. Når vi kommer længere over, så er vi over i det, der hedder mikrobølger. De bliver blokeret meget effektivt af vores atmosfære, fordi mikrobølger bliver absorberet af vand. Det er det, vi bruger i mikroovnen. Og kommer vi længere over en elektromagnetisk stråling, så er det det, vi kalder radiosignaler, vi har herovre. De trænger også igennem atmosfæren ind til en vis langbølget bølgelængde. Derefter bliver de blokeret af atmosfæren. Nå, men det vi ville se på, det var faktisk strålingsbetydning for levende organismers levevilkår. Og vi slipper jo for meget af den elektromagnetiske stråling, men der er også noget, der trænger effektivt igennem til jordoverfladen. Det repræsenterer både en fare, for energi er jo farligt, det kan ødelægge ting, men det repræsenterer jo også en ressource, en energiresource. Og den energiresource har livet på Jorden tilpasset sig rigtig godt. Når vi skal starte med at se på de tilpasninger, så kan vi jo kigge på øjnene hos de levende organismer, der er i stand til at se. Her har jeg taget det menneskelige øje som eksempel. Det menneskelige øje er i stand til at opfange bølgelængder mellem 390 og 700 nanometers bølgelængde elektromagnetisk stråling,
Og det svarer faktisk til det, vi kalder det synlige lys. Det er klart, det er vores øje, så vi har defineret det spektrum, vi kan se som synligt lys. Og det har vi, fordi vi har nogle tapceller og nogle stavceller inde på vores nethinde, som absorberer de her elektromagnetiske stråler, når de kommer ind og rammer nethinden og oversætter den til farver, til lys, som vi kan se. Det er altså de her pigmenter i øjet, som gør, at vi er i stand til at se synligt lys. Og de er tilpasset lige netop det vindue, hvor der kommer mest af den her stråling fra vores stjerne igennem atmosfæren. Men lang tid før der kom øjne, så var der andre pigmenter, der tilpassede sig at fange den elektromagnetiske stråling i det her interval. Og det var hos planternes forfædre. Hvis vi ser på planternes grønkorn, så inde i fotosyntetiserende organismer, der er der forskellige pigmenter, som også kan absorbere det elektromagnetiske stråling og fange energien i det. Og det er tilpasset, kan I se, samme spektrum af frekvenser, som vores øje er. Og det er altså det, som sætter planterne i stand til at fange noget af den her energi, der rammer vores planet som elektromagnetisk stråling, og som faktisk trænger ned til jordoverfladen. Den energi har levende organismer tilpasset sig at fange ved hjælp af farvestoffer, og så inkorporere energien i kemiske sammensætninger til sukker i den proces, vi kalder fotosyntese. Og det var sådan set min pointe med den her video, at sige, at tilpasningen til at kunne lave fotosyntese på jorden, og dermed grundlaget for alle vores fødekæder, og for alle de levende organismer, der er på jorden i dag, det er faktisk en tilpasning til den elektromagnetiske stråling, der kommer fra solen og trænger igennem vores atmosfære og tilfører energi til planeten. Så fotosyntese er altså et eksempel på levende organismers tilpasning til stråling. Så næste gang I ser det her fællesfaglige fokusområde, der hedder strålingsindvirkning på levende organismers levevilkår, så håber jeg, at I tænker på, når ja, stråling, det er det, der gør os i stand til at opbygge fødekæder på jorden. Når ja, stråling, det er det, der gør os i stand til hos de levende væsener, der har en synssans og sanse verden omkring os. Stråling, tilpasning til de levevilkår, som stråling giver organismerne på jorden, har tilpasset os til at udnytte lige præcis det spektrum af elektromagnetisk stråling, der kom gennem atmosfæren, til at se og til at bygge kemisk energi op. Og dermed er det den her elektromagnetiske stråling, der danner ramme om alle de her tilpasninger hos planterne, alle de her tilpasninger hos dyrene.